You are listening to the UTF Bass Culture Mini Mix. Forward heading full speed in the lane, still getting it. Så en kolbe, jeg popper et glasrør i, og jeg skal varme med mine hænder. Der er noget vand nede i den her, og når man så varme her med hænderne, så bliver luften inde i den rundbundede kolbe her varm. Og så begynder det at udvide sig. Og det vil sige, at der ikke er plads i den her kolbe længere, så bliver den skal gå igennem røret, og så begynder det at boble herude. Hvis vi lige har den her ind under vasken, og så skal Alexander lige putte noget koldt vand på. You ready for this? Hvad sker der? Ikke en skid. Hvad er det? Det der så sker, det er, at luften inde i kolben, det bliver så koldt igen. Og så, luften den bliver kold, så fylder det ikke så meget længere, og det vil så sige, at vandet inde i kolben, luften inde i kolben, det har ikke brug for at gå igennem glasrøret og så ud, fordi der kan være flere luftmolekyler per kubikcentimeter herinde. Det var det. Ding!